Ja, god aften. Mit navn er Otto Strange, og jeg er rektor på skolen her. Jeg siger også velkommen, og hjertelig velkommen til et virtuelt orienteringsmøde om gymnasiet på Inger Jespersens Gymnasieskole. Vi er et privat gymnasium med 4 klasser på hver årgang, og det vil sige i alt lidt over 300 elever. Og det betyder jo, at det er muligt at have kammeratskaber på tværs af klasserne, på tværs af årgangene, og det er noget, som eleverne her på stedet i høj grad lægger vægt på som en positiv del af det at gå på vores gymnasium. Senere i dette virtuelle møde, der vil I blive præsenteret for de studieretninger, vi udbyder. Generelt set gælder, at vi som et mindre gymnasium udbyder rigtig mange fag, og rigtig mange fag på A-niveau som valgfag, sådan at det er muligt for den enkelte i videst mulig omfang selv at sammensætte sin studentereksamen. Og de fag, jeg tænker på, er for eksempel fransk, tysk, spansk, engelsk, latin, kemi, fysik osv. Vi gennemfører også i 1. G undervisning i alle 4 kunstneriske valgfag, nemlig mediefag, drama, musik og billedkunst. Og det som også er et udtryk for vores kreative profil. Men kort sagt, så tilbyder vi eleverne så mange fag, så mange aktiviteter som overhovedet muligt, sådan at de kan få det bedst mulige studieforløb og de bedst mulige forudsætninger for at komme videre, når de har taget studentereksamen. Se, gymnasiet her er elevernes gymnasium, og det er en tradition, som vi har videreført i 126 år, da vi jo er grundlagt i 1894, så vi har altså, hvis jeg må sige det på den måde, rigtig mange års erfaring i at drive skole. Vi har nogle fundamentale værdier, som vi lægger meget vægt på, og som vi forsøger at leve op til hver dag. Fagligheden vil jeg nævne først. Vi fokuserer på undervisningen. Vi fokuserer på, at eleverne lærer mest muligt. Vi er sat i verden som skole for at undervise, men alt sammen med størst mulig hensyntagen til den enkelte elevs ønsker og forudsætninger. Alle kan lære noget. Alle kan lære meget. Og jeg tillader mig at tilføje, at vi er rigtig gode til at producere studenter, og at vores studentereksamens gennemsnit ligger i den gode ende. På den måde kan man sige, at det er okay at være faglig ambitiøs her i gymnasiet. Vi har også kreativiteten som en værdi, eller i hvert fald som en grundsætning. Det er kreativitet på alle områder. Det kan være i de kunstneriske fag, men ideen er at udfolde kreativiteten til også at omfatte alle de andre fag. Forstået sådan, at hvis man er kreativ og kunstnerisk, havde jeg nær sagt, i matematik, så bliver man en god matematiker. Og hvis man er faglig og disciplineret, så bliver man en rigtig god musiker eller sågar skuespiller. Så vi forsøger at kombinere de to ting, det faglige og det kreative. Vi har også værdien omsorg for den enkelte. Og jeg kunne have lyst til at citere den kendte sang, You'll Never Walk Alone. Og det vil sige, at vi ønsker, at der er lys på den enkelte, og ingen skal gå her uden at få hjælp, hvis der er behov for det. Vi har til det brug en lang række forskellige mennesker, der gerne vil træde i karakter og hjælpe. Vi har lærere, vi har teamlærere, vi har ledelse, vi har studievejledere, vi har psykologer. Og de er altså til rådighed, hvis og når elever i det 3-årige forløb har brug for støtte, hjælp og inspiration, og vil gerne tilføje, at det kan ske for os alle i løbet af livet, at vi skal have en hjælpende hånd. Vores 3 sådan lidt mere højtidelige værdier, det er åndsfrihed, demokrati og tolerance, og i de begreber ligger jo, at vi forsøger af bedste evne at gøre hinanden frie i ånden. Den frie ånd, det er den ånd, der kan være kritisk. Det er den ånd, der kan fungere i demokratiet,
og det er den ånd, der gør det muligt at tilegne sig viden, og især at tilegne sig viden ud fra en kritisk synsvinkel. Og endelig har vi tolerancen. Det er også noget, vi lægger meget vægt på, det at acceptere, rumme og tolerere hinanden. For kun hvis vi gør det, kan vi være i dialog med hinanden, og netop ved at høre meninger og tanker, som ikke er vores egne, kan vi selv udvikle selvstændige meninger. Vi har også som mål at give alle elever bedst mulig chance for at udvikle alle sider af deres personlighed og talent. Til det brug har vi, kan jeg nævne her, tre linjer. En teaterlinje, som eleverne altså kommer på efter skoletid, hvor de undervises af professionelle lærere. Det er ikke fordi, vi skal uddanne skuespillere, men vi vil gerne give unge mennesker en chance for at lære teaterverdenen at kende. Og måske mest af alt den disciplin, der ligger i at lære udenad, og den store fordel, der ligger i at kunne træde frem på en scene foran andre, og så være den, der kommunikerer. Vi har en rytmisk linje, fordi musikken spiller en meget stor rolle her på stedet, og det er en linje, hvor man bliver optaget efter optagelsesprøve, hvor man i 3 år får undervisning stort set inden for alle musikfagets genre. Derfor har vi nogle rigtig gode orkestre. Deres formål er jo selvfølgelig, at de lærer noget selv, men også at gøre gavn og glæde for os andre. Og endelig har vi en naturvidenskabelig linje, hvor de mange unge mennesker, der går her, kan dyrke naturvidenskaberne og kan gøre det i samarbejde med lærere, der er lige så optaget af fagene, som de selv er. Og det sker sådan, at vi også samarbejder med en lang række institutioner uden for skolen her. Jeg kan også nævne, at vi har det der KULT-samarbejde. Det er et samarbejde med 3 andre gymnasier i København, hvor vi specielt koncentrerer os om at udvikle de kunstneriske fag, og det vil sige, at elever fra alle 4 gymnasier mødes omkring dansk, litteratur, poesi, teater, museer, musik, medier. Kort sagt, der er mulighed for at udfolde mange og forskellige talenter. I det hele taget kan man sige, at enhver elev har jo talenter i sig selv, og der er mulighed for at udfolde dem her, i det vi har 2 øvrigt certificerede talentvejledere, og forsøger på alle måder at stimulere eleverne til at dyrke disse talenter. Det kan være i Akademiet for Talentfulde Unge, det kan være her på skolen, det kan være ved at deltage i kulturelle arrangementer. Vi vil meget gerne byde velkommen til nye elever 1. august, når skoleåret begynder igen. Og jeg gør det i den sikre overbevisning, at vi har et rigtig godt gymnasium, og vi har ambitiøse, talentfulde og omsorgsfulde lærere. Det var alt, hvad jeg vil sige i aften. Tak fordi I lyttede.